Hej Jens, jeg vil prøve om jeg kan vise dig, hvordan du lægger noget på Facebook Marketplace. Først så åbner du din Facebook, og så heroppe finder du Marketplace. Det ved jeg, du kan finde. Så er det herovre noget med, hvad du for eksempel gerne vil købe. Kan du søge her. Adgang til Marketplace. Køber. Sælger. Du vil gerne sælge noget. Så prøver vi at oprette et nyt opslag. Varer til salg, køretøj til salg, bolig. Det må være varer til salg. Og så skal du udfylde det her. Tilføj billede. Så skal du finde det billede, du har, som du vil sætte op. Nu der oven i købet upload fra mobil. Det ved jeg ikke, hvordan det foregår. Men ellers så ved jeg, hvordan du gør det herfra. Jeg kan lige prøve at se upload fra mobil. Og så skal min computer og den være på samme netværk. Det ved jeg ikke, om det er. Jeg tager et billede fra computeren. Du kan lige få sådan en her. Hygge dig med. Så kom den ind der, og så kan du tilføje flere billeder herhen af. Så skal du skrive, hvad det hedder, det du skal sælge. Det kunne være en mejetærsker. Prisen. $2 millioner. Kategori. Husholdning, værktøj, hushave. Så kan du bladre ned i det og finde den kategori, du synes, der passer bedst. Der vil være sådan et eller andet med sådan nogle maskiner. Så har vi husholdningsapparater. Og stand. Brugt nogenlunde. Flere oplysninger. Det behøver vi ikke. Så kan du skrive en beskrivelse af den her rød og dejlig, kunne du skrive. Lokation Frø. Det skal jeg jo have ændret her med mig, kan jeg se. Og så skal du mødepræferencer. Køber henter ved sin dør. Ved din dør. Så tænker jeg, det er den, du skal have. Eller du kan også i kommentaren skrive noget om, hvordan det kan udveksles. Næste. Slå op i dine grupper. Det vil sige, nu kan jeg offentliggøre det, og det skal vi ikke. Så vi stopper her.